Hej, hej. Jeg havde lige en ting, jeg lige ville snakke lidt om, og I må undskylde, at der er vasketøj i baggrunden imens. Det siger min kæreste altså, når hun ser de her videoer, så siger hun, tænker du ikke over, at der står vasketøj i baggrunden? Din sure underbukser hænger i baggrunden, når du laver videoer. Det gør jeg ikke, og jeg må også bare indrømme, at det er ved jeg skide på. Altså, sådan er det. Jeg har vasketøj hængende. Jeg har også underbukser, der bliver beskidte og skal vaskes en gang imellem. Det må I leve med. Det jeg gerne vil snakke om, det er en ny bog jeg har fået, som jeg også har reklameret lidt for på min Facebook og min Instagram. Og den har jeg ønsket mig til min fødselsdag. Jeg har lige haft fødselsdag og blevet 26. Så nu har jeg 4 år tilbage. Det stresser mig en lille smule. Jeg har 4 år tilbage til at nå min 10-årsmål, jeg satte mig, da jeg blev 20 år gammel. Men det skal nok lykkes. Jeg ønskede mig den her bog, og det er faktisk et ønske, jeg sådan har fået inden for den sidste måneds tid, eller sådan noget her op til min fødselsdag. Jeg kendte den ikke før, men faldt over en filosofi. Jeg har altid syntes, filosofi var vildt spændende, og interesseret mig for det at læse nogle af de gamle filosofer, Sokrates og så videre. Jeg har aldrig stødt på det her før, Marcus Aurelius her. Som har skrevet bogen Meditations. Eller det er jo faktisk bare en samling af hans noter til sig selv. Og det er faktisk det, der er lidt interessant omkring den. Den her filosofi her, som jeg er faldet over, det er stoicisme. Stoicism. Aldrig stødt på det nogensinde før. Lige pludselig faldt jeg over udtrykket. Og begyndte at undersøge, hvad det var. Og fandt ud af, at det er en filosofi, der bare resonerer nærmest 100% med den måde, jeg tænker på normalt. Sådan helt naturligt. Altså, det er nærmest som om, at jeg sådan af mig selv, eller i hvert fald af andre veje, uden at støde på det her stoicisme, har fået dannet mig et mindset, som fuldstændig stemmer overens med den filosofi, der ligger bag stoicisme. Og det kan jo så godt være det, fordi nogle af de andre personer, jeg har læst, Anthony Robbins og sådan nogle, også tager inspiration fra de stoistiske filosofer fra dengang, men det er jo sjovt at få kilden, kan man sige. Om lige præcis den her bog er også lidt spændende bare i sig selv, uden at tænke over stoicisme. Marcus Aurelius var kejser af Rom, og dermed den mest magtfulde mand i verden på det tidspunkt, hvor han var det. Var det i 19 år, og i de 19 år, i øvrigt var en af de bedste kejsere, der har været, altså sådan humant. Hvad skal man sige, var utrolig moralsk og god ved sit folk og en god leder og en omsorgsfuld leder. Og han har skrevet igennem sit embede her i de 19 år, han har skrevet noter til sig selv omkring livet og omkring tilværelsen og hvordan han håndterer forskellige ting i livet. Og de er så blevet samlet i den her bog, der hedder Meditations, fordi det er sådan meditation eller sådan tanker. Det er sådan små, enkelt tanker, så den er delt op i sådan nogle vers nærmest, ligesom hvis du læser Bibelen faktisk. Sådan nogle helt korte, enkelt vers her. Og det er fordi, det er bare sådan de enkelte noter, han sådan har skrevet til sig selv. Undskyld. Det, der er interessant ved den, det er, at han udtrykker igennem de her tanker om livet og noter, så giver han udtryk for det her stoiske mindset, som jeg gerne vil fortælle lidt om, som jeg er faldet over her for nylig. Og det der sådan er grund, der er selvfølgelig rigtig meget i det, og man skal læse en masse bøger, og der er en masse videoer om det på YouTube også, og blogindlæg, og der er alt muligt om det her. Det her er en af grundbøgerne, kan man sige. Det er en af dem, der er blevet gjort til sådan en af grundbøgerne inden for stoicisme. Der er også andre tekster og skrifter og bøger, der er skrevet om det. Det, som det handler om, hvis man sådan skal prøve at sige nogle grundlæggende principper i det, så er det for det første en skildring imellem, hvad har du kontrol over i livet, og hvad har du ikke kontrol over i livet. Og at vælge at fokusere udelukkende på de ting i dit liv, som du selv har kontrol over. Et eksempel kunne være politik. Det er tit, at man kan blive oprevet og sur over politik, og vi kender alle sammen nogen, eller gør det selv, der skriver på Facebook, at nu gør politikerne det her, åh, er det forfærdeligt, eller åh, du ved. Og
Det har jeg også selv gjort tit. Jeg har så prøvet over det sidste års tid eller sådan noget halvanden at lade være med at være politisk og blande mig overhovedet eller følge med for den sags skyld i politik. Fordi det er ikke i min kontrol. Der, jeg kan ikke gøre noget med det. Jeg kan ikke gøre noget med den information. Måske er der noget vigtig viden i forhold til min branche. Det holder jeg jo så øje med. Men det er meget sådan noget nationaløkonomisk noget. Og det ændrer sig ikke sådan lige pludselig fra den ene dag til den anden. Så der er nogle rapporter, man følger med i og sådan nogle ting. Så behøver jeg altså ikke at sidde og se folketingsdebatter og sådan nogle ting for at følge med i det. Så hvad skal man sige? Jeg koncentrerer mig kun om det politiske indhold, der lige præcis har indflydelse for mig, eller som jeg kan handle på en eller anden måde, som har effekt på de ting, som jeg har kontrol over i mit liv. Fordi det her med at sidde og himle op over, hvad nu gør politikerne det ene og det andet og det tredje, det er spild af energi, og det er spild af tid, fordi du kan ikke handle på det, du kan ikke gøre noget med det, du kan ikke bruge det til noget som helst. Du har ingen kontrol over det. Du kan ikke påvirke politikerne til at gøre noget andet. Det eneste, du kan gøre, er at brokke dig og snakke. Og det er et andet grundprincip i den her stoiske tankegang. Det er, at man skal lade være med at tænke og snakke så meget, og i stedet for handle på tingene, i stedet for at så gøre ting. For eksempel, jeg er ikke nået så langt inden for, at jeg har fødselsdag her i weekenden, og nu er det tirsdag. Men jeg har læst en sætning i den, hvor han blandt andet skriver, lad nu være med at snakke mere om, hvad der udgør den gode mand. Bare vær en god mand. Hvis du har nogle principper om, hvad du synes, der ligesom er godt rent moralsk, så udlev dem. Dyrk de principper selv. Vær den gode mand selv. Og så lad være med at gå og snakke til alle mulige andre om, hvad de skal gøre, eller hvordan folk generelt burde gøre, eller fordi du har ikke noget kontrol over andre mennesker, du har kun kontrol over dig selv. Så fokuser på handling, og fokuser på det, du selv har kontrol over. Et andet grundprincip, som jeg også synes, det er nogle af de ting her, som jeg synes, jeg kunne genkende så meget fra min egen måde at tænke på, så jeg blev helt bidt af det her stoicisme. Det er det her med, at du kan ikke. Det er faktisk det samme princip, fordi det er stadigvæk det her med, hvad har du kontrol over, hvad har du ikke, men det er så i forhold til når du oplever ting i dit liv, hvordan du håndterer de ting. Fordi en ting, de også snakker om, de her stoister, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde dem på dansk, de stoistiske filosofer, de snakker om, at man skal holde op med at være så reagerende, eller sådan reaktionær, og i stedet for at tage kontrol, som sagt, over situationerne. Og det vil sige, når der sker noget med dig i dit liv, der kan sagtens ske en masse ting, som du ikke har nogen kontrol over. Men det, du altid har kontrol over, det er, hvordan du forholder dig til de ting, der sker. Dine følelser, dine tanker indvendigt omkring det, der sker. Og et eksempel på det kunne være som iværksætter, for eksempel. Der laver man tit rigtig mange fejl hele tiden, når man fejler meget. Når man prøver et eller andet, så slår det fejl, eller også gør man et eller andet, som man ikke skulle have gjort, og finder ud af, at det var en fejl. Og hvordan du forholder dig til de ting, er meget vigtigt i forhold til din videre færd som iværksætter. Forholder du dig til en fejl sådan, at det betyder, at du er dårlig eller dum, eller du kan ikke finde ud af, hvad du laver, eller du får aldrig succes med den her forretning? Eller forholder du dig til det sådan, at du faktisk forventer at fejle? Du forventer, at en vis procentdel af de beslutninger, du tager, eller de initiativer, du sætter i verden, de er forkerte, eller fejler. Og tager du det som en helt nødvendig proces i at blive succesfuld med det, du laver, i at lære? Og ser du det så som noget, som er positivt, fordi du kan lære af det, fordi du endelig finder ud af noget, som er rigtigt eller forkert, frem for at gætte eller at prøve dig frem. Sådan ser jeg meget på det med fejl som iværksætter. Jeg synes ikke, det er behageligt at fejle, men jeg ser det som en positiv og nødvendig ting i processen, fordi det er der, hvor du finder ud af noget. Jeg kan godt lide strategi og strategispil. Mig og min kæreste Anne, jeg er heldig at have en kæreste, som gider at spille Stratego med mig, for eksempel, fordi det synes jeg faktisk er sjovt. Det kan godt være, at nogen sidder derude og synes, det lyder enormt kedeligt og nørdet. Jeg synes, det er enormt sjovt med strategi at prøve at regne ud, hvad gør den anden. Skak synes jeg også er en sjov ting. Og hvis du kender til Stratego, så har du sådan nogle brikker, der hedder dine spejdere. Og de kan rykke meget længere end de andre brikker, så de er rigtig gode at have. Til gengæld så kan de ikke slå særlig mange ihjel.
Hvis du kan huske reglerne til Stratego, så er det det her med, at der er et ranghierarki, og nogen, der har en højere rang, kan slå nogen af en mindre rang ihjel. De her spejdere er ret langt nede i ranghierarkiet, så de dør ret tit. Og det er rigtig surt at løbe tør for dem, fordi at det, som de lige præcis kan, det er, at de kan skaffe dig viden. Fordi du kan rykke dem fra den ene ende af brættet til den anden, og så kan du afsløre, hvad det er for en brik, der står over på den anden side. Og så har du noget mere viden, end du havde før. Og det er faktisk primært sådan, jeg bruger de her, når jeg spiller Stratego, det er, at jeg ofrer dem for at få noget viden om, hvad er der af brikker, hvorhenne på modstanderens side af brættet. Jeg ser det her med fejltagelser som iværksætter på fuldstændig samme måde. Nogle gange så er det bare for at finde ud af, om det virker eller ej. Fordi du bliver klogere, hver gang du laver en fejl. Og i stedet for at gå netop og tænke og snakke om tingene, så handler jeg på dem og prøver tingene af, og så får jeg meget kontant afregning tilbage, men til gengæld bliver jeg også hele tiden klogere. Så det er sådan nogle af grundprincipperne i det her stoicisme, og det er det, jeg er i gang med at læse om i den her bog, Meditations, Marcus Aurelius. I øvrigt er det bare ret sjovt at læse tankerne fra sådan en gammel romersk kejser. Også fordi han har skrevet den uden tanke om, at den skulle publiceres. Han har faktisk bare skrevet den fuldstændig til sig selv som sådan en dagbog, og det bærer det tydeligt præg af, at det er sådan meget personligt og ærligt, hvor han snakker om problemer og ting i livet og tanker. Og det sjove er jo også, at selvom den er skrevet i år, hvad er det, 100 og, altså mellem, han var kejser mellem og han døde i 180 AD, hedder det på engelsk. Det ved jeg faktisk ikke, hvad er på dansk. Men det er jo virkelig, virkelig lang tid siden det her, ikke? Og alligevel, så er det de samme ting, han tænker over i forhold til livet, som man går og tænker over i dag. Det er fuldstændig brugbart i vores verden i dag, selvom det er skrevet af en gammel romersk kejser. Fordi det handler ikke om konkrete ting. Det handler om tanker og følelser og principper i forhold til, hvordan du håndterer situationer i dit liv. Og det er sådan set det samme i dag, som det var dengang. Det virker i hvert fald til. Sproget er så selvfølgelig en lille smule gammeldags. Og nogle gange skal man lige læse sætningerne to gange, før man forstår dem. Og nogle gange skal man lige slå nogle ord op. Men det er en af de mere interessante bøger, jeg har læst i lang tid. Og jeg er sindssygt glad for den. Tak for den til min kæreste Anne, som gav mig den. Det er fantastisk dejligt. Jeg kan klart anbefale den, og jeg kan klart anbefale også at kigge på den her stoistiske filosofi. Stoicisme, stoicism. Specielt hvis du gerne vil være iværksætter. Det er enormt brugbart i forhold til at være i pressede, stressede miljøer. Miljøer, hvor du skal præstere. Fordi det netop fokuserer meget på det her med, hvordan håndterer du dine egne følelser. Hvordan holder du fokus på de ting, du har kontrol over. Hvordan holder du fokus på handling frem for tale eller tanke. Og det er utrolig brugbart som iværksætter. Så forhåbentlig kan jeg komme med nogle flere guldkorn fra den, når jeg er kommet lidt længere i den, end jeg er lige nu. Men indtil videre, der synes jeg, at det er helt vildt fedt. Og ellers så ligger der altså alt muligt på YouTube rundt omkring andre steder på nettet, hvor du kan læse eller se eller høre om det her stoicisme. Så kan du have det godt? Hej.